Og der er mange, der spørger. Soda, hvordan fanden får du ind i alle de knive der? Hvordan åbner du? Altså, du tager en nøgle. Du kun har en nøgle tilbage. Så går du hen til allersidst. Jeg ved godt, der er mange kasser. Så tager du den sidste der. Og så siger du, Elle Belle, mig fortælle, jeg vil fucking have dig. Easy kniv. Kom nu. Og så ja, det er nemt. Det er det nemmeste i verden. Psst. Det er sådan, du åbner kniv. Og det bliver ikke nemmere. Altså, jeg synes, det er latterligt, I spørger hele tiden. I bliver ved med at spørge på YouTube, I spørger på Twitch, I spørger min indbakke, I spørger over det hele. Og det er så nemt. Du åbner den bare sådan der. Jeg forstår ikke, hvorfor I skal spamme mig med det. Det er så nemt at åbne kniv. Du gør bare præcis ligesom jeg lige har gjort. Altså, hvorfor tror I, det er så svært? Bare nødt til bluestilen, den er sgu nice nok. Men ja, jeg tror sgu bare, at de lider den, kan ikke det? Nej, det kan ikke. Det er bare lige for at vise, hvordan man åbner kniv til jer derude, fordi I ved det jo ikke, åbenbart, fordi I bliver ved med at spamme mig med det. Det er bare pisse nemt. Du åbner bare. 121 euro lige på kontoen. Den er 121 euro værd. Psst. Easy. Easy, siger jeg til jer. Easy.